Hej hej. Jeg har bare glædet mig helt vildt til at skal læse den her bog, der hedder Ida og Tim bygge en bro. Og der er intet i hele verden, der kan få mig til at miste koncentrationen og gøre, at jeg ikke vil læse den her bog. Det er bare det eneste, der betyder noget lige nu, det er, at jeg kan komme til at læse en bog. Det bliver så fedt. Nu skal I bare høre. Åh, Pokémon. Det kunne da godt være, at man lige skulle åbne sådan en pakke. Nej. Ja. Prøv at komme lidt tættere på og så se. Bong song. Backtrack badge. Det er jo en babystork. Og en Schubert. Skal vi se, om vi rammer. Morpeko EX. Nå, det er jo ikke det, vi skulle læse. Vi skulle læse en bog her. Nå ja. Hej Ida. Hej med dig, Tim. Tim og Ida står på en bro. Det er en høj og stærk bro. Den kan nemt bære 1000 børn. Hvor skal du hen? Tim ser ned på vejen. En bil kører under broen. På eventyr, siger Ida. Fedt. Må jeg gå med? Ja da, kom. Det er godt nok en spændende bog. Altså nu er der ingenting, der kan få mig til at miste koncentrationen her. Det skulle da lige være nogle flere Pokémon-kort. Nå, jamen altså, det bliver vi næsten nødt til at åbne. Så kommer du herned igen. Bronzor. Drainer. Tucana. Vikamold. Tobias. Mega Chandler. Den er fed. Og en Miraidon. Den er lækker.